Silkeborg, Aarhus, Frastrup, Kasten, Østjylland. Så kigger ud over thank you.
men jeg tænker lige hurtigt på det. Og så hvis man har forstillet op, så kan man ikke meget i brugeren. Den er jo simpelthen fugtig, og simpelthen den fylder det hele ud. Ja. Den er så lige, det er jo sådan en, der er klart. Det er det, jeg får, så jeg kommer ud. Nå, okay. Det er fordi, der er mikrofon på, ja. Okay. Så,